Hej alle sammen. I dag vil vi gerne snakke om Liberal Alliances forhold og mening i forhold til de følgende emner. Det første det er overvågning. Så let's get down to it. Liberal Alliance er helt uenig i at der skal være mere overvågning, fordi de føler, at den almindelige borger, som ikke har gjort noget forkert eller begået noget kriminalitet, de skal have mere frihed, og de skal ikke have lov til at blive overvåget. Yes. Det var deres mening om det. Nummer 2. Liberal Alliance er enige i, at den kriminelle lavalder skal sænkes, fordi at 12-17-årige skal have særlige sådan, kriminelle forsorg, hvis de begår kriminalitet. Og de siger også, at selvfølgelig er det uacceptabelt, at børn 12-17-årige begår kriminalitet, men de synes stadig, at den skulle sænkes en lille smule. Så det er sådan deres mening om det. Og Liberal Alliance er også enig i, at straffen for grov vold skal skærpes. Det var rimelig kort. Og i forhold til legalisering af hash, så er Liberal Alliance også meget enig i, at det skal skulle legaliseres. Så prøver vi lige at finde ud af uddybende, og det eneste, der ligesom var at finde, det var, at vi har jo set i mange andre lande, USA, Holland osv., hvor at, i nogle stater i USA, hvor det er lovligt, og det er jo på ingen måde så farligt som faktisk for eksempel alkohol, der har dræbt mange flere mennesker end hash har. Så derfor så ser det er en god grund til, at hash skal legaliseres, også for at stoppe den bandekrig, eller rockerkrig der foregår, hvor rockerne sidder over det hele, så vi kan få en mere sikre handel på hash, hvor staten kan sælge det, og der tjene penge på det, i stedet for rockerne. Det var det. Liberal Alliance er også enig i, at det skal være lettere at udvise asylansøgere og indvandrere, hvis de begår kriminalitet. Og det vil så sige, at hvis der kommer ind i landet, så vil de gerne have lavet en lov, hvor det er nemmere at udvise dem igen, altså de kommer tilbage til deres hjemland igen, hvis de begår kriminalitet, hvis de hurtigt har været her, hvis de kun har været her et stykke kort tid. Det var Liberal Alliances mening om overvågning, kriminelle lavalder, om straffen for grov vold skulle skærpes, om hash skulle legaliseres, og til sidst, om det skulle være lettere at udvise asylansøgere og indvandrere, hvis de begår kriminalitet. Det har været Kasper, Kasper, Karam. Det var alt for i dag. Tak. God weekend, god lørdag, god uge. Hej.